Nå, Lennart. Den 12. marts, der holder vi seminar. Det gør vi, Jan. Og der vil vi rigtig gerne have lov til at bringe jer igennem en hel dag fyldt med et dedikeret program om spændende ting og sager, som for eksempel, hvordan man aktiverer den helt massive beslutningskraft, der skal til, når man vil lave varige ændringer i sit liv. Og hvad et godt eksempel kunne være? Et godt eksempel kunne være, det er lidt karikeret, men det er et godt eksempel. Hvis du stod foran et brændende hus, og jeg sagde til dig, gider du lige løbe ind på natbordet i det brændende hus og hente min mobiltelefon? Det gad jeg ikke. Nej, hvem ville give det? Hvis jeg nu sagde til dig, Jan, dine børn eller din hund sidder oppe på værelset på første sal, så behøvede jeg ikke at forklare opgaven, du var løbet. Så var jeg taget afsted. Så var du taget afsted. Og det er den beslutningskraft, der er forskellen på beslutningskraft i, det her, det er virkelig vigtigt, og så er der alt det andet, som faktisk ikke er vigtigt. Og hvis vi kigger på de ting, vi rent faktisk får udrettet og lavet om på i vores liv, så får vi lavet om på de ting, som er vigtige for os. Så hvordan kortlægger man det vigtige frem for det knap så vigtige? Præcis. Og på dagen, der vil vi starte klokken 9 om formiddagen, og så vil vi køre frem til klokken 18. Og det vil vi med fuld forplejning, så vi sørger for, at der er god mad og drikke. Og vi vil gennemgå en masse forskellige strategier, som vil ende ud i nogle handlingsplaner, som du konkret kan tage med. Og derfor så anbefaler vi også, at du deltager i vores webinar, som vi har både som et intro op til seminardagen, og så har vi 2 webinars, som vi afholder de efterfølgende uger, som alle 3 vil foregå via et online link på passionmomentum.dk. Ja. Er der mere at sige til det? Mere at sige til det? Ja. Deroppe på hjemmesiden, der er der en seminarknap, og nede i bunden af den side kan man melde sig til, og det bliver en fantastisk dag, så vi glæder os til at se jer. Absolut. Og nogle spørgsmål, så er I velkommen til at ringe eller skrive til os direkte på gensyn. På gensyn.